Velkommen til Allround Byg. Vi leverer godt gedint håndværk, uanset om du har brug for nye vinduer, døre, carporte, udhæng, beklædning, køkkener, hegn, vægge eller noget helt andet. I vores værksted fremstiller vi også unikke produkter, såsom vinduer til fredede bygninger, inventar, møbler og lignende, der kræver ekstra finesser. Allround Byg blev stiftet i 2003 af Morten Andreasen og er i dag arbejdsplads for 15-20 dansk uddannede håndværkere, der kan deres kram. Tag med os rundt og lær håndværkerne og de enkelte afdelinger i værkstedet at kende. Murafdelingen hjælper dig med alle former for mur- og betonarbejde til nybyggeri, om- og tilbygninger. Malerne laver alt lige fra flytteklargøringer efter lejere til maling af værelser hos fru Hansen. Vores blikkenslager laver inddækninger ved tage og kviste samt nye tagrender. Vi rådgiver også omkring energimæssige løsninger og isolerer hulmur, loft og etageisolering. Det kan vi takket være vores uddannelse i grøn erhvervsvækst. Haver og belægninger til udemiljøet er ligeledes på vores CV. Vores låsemand kan oplåse smækkede og ødelagte låse og skifte til nye, tidsvarende og sikre udgaver. Og glasafdelingen laver alt i energirigtige ruder. Da vi er en total entreprise, kan vi desuden skræddersy løsningen efter dit behov. Morten og bygningskonstruktøren har det kølige overblik og står for projekteringsarbejdet, tilbudsgivning og ledelsen. Kunder modtager tilbud senest 3 dage efter kontakt. Kontakt os i dag, og vi kører ud til dem i morgen.